Lars Persson, velkommen i Silver Ales. Du er direktør for Merkur Andelsbank i Danmark, og det er en af 3 banker, som har fået Nordisk Råds pris for miljø og socialt ansvarlige banker. Kan du forklare det lidt? Ja, vi er meget glade for at have fået den anerkendelse fra Nordisk Råd. Vi har jo drevet den her type bankvirksomhed i over 20 år, hvor vi har forsøgt at drive bankvirksomhed på en anden måde end den normale. Så vi kombinerer en klassisk bankdrift, hvor vi har fokus på kun at få almindelige indlån, som vi låner videre ud til rigtige projekter i den reale økonomi. Samtidig har vi en vision om et bæredygtigt samfund, hvor vi forsøger at fremme miljøansvarlighed og social ansvarlighed og også kulturel mangfoldighed. Men det vi har oplevet de sidste år, er en sådan meget usund kultur af finans og spekulation, ikke? Ja, altså man kan sige, at bankerne er kommet væk fra deres rødder. Altså oprindeligt, eller den klassiske funktion for en bank er jo at tage imod opsparing fra befolkningen og lede det videre til dem, der har idéer og vil skabe noget nyt i samfundet. Ja. Men der er blevet meget mere fokus på, at man skal skabe kortsigtig gevinst, man skal lave transaktioner, ja. Man skal handle med, man handler faktisk med pengene, ja. Og det skaber en usund kultur. Vi mener, at man skal holde sig til den klassiske funktion, ja. Undlade at spekulere, men til gengæld have vældig meget fokus på, hvad er det faktisk, der bliver sat i gang i samfundet. Ja. Fordi bankerne har også et medansvar, fordi det vi låner ud til i dag, det skaber det samfund, som vi skal leve i om 10 eller 20 år. Men mange siger, at bankerne skal bare tænke om sine aktionærer, der holder om sine aktionærer. Ja, men det er faktisk den idé, som jo hedder shareholder value, det er jo sådan et paradigme, som er blevet totalt dominerende. Ja. Og vi mener faktisk, det ødelægger virksomhederne. Ja. Fordi det fjerner fokus fra det, der er bankens egentlige opgave, som var den, jeg fortalte om før. Ja. Så hvis man i stedet for, som vi er ejet af kunderne, så vi har ikke nogen aktionærer, som kommer udefra, og som skal tjene på bankvirksomheden. Så vi kan koncentrere os om at lave et moderat afkast til vores kunder og ejere, og så have fokus på vores egentlige opgave, nemlig at finansiere nogle virksomheder og institutioner, som fremmer miljø og social ansvarlighed. Ja. Men som vi har set i Island, så kan banker være meget farlige. Ja, de kan jo ødelægge hele det øvrige samfund. Ja. Fordi pengene er jo et fælles redskab, som vi bruger i hele samfundet til at handle og sætte ting i gang. Men når man gør pengene også til en vare og begynder at handle med pengene selv, så bliver det farligt, fordi det svarer lidt til, at man vil køre Formel 1-løb i Reykjaviks gader. Ja. Men så har vi en stor verden af finans og spekulation, og så har vi den, sådan kan vi kalde det, den reale verden, som er blevet mindre, mens den finansielle verden bliver stadigvæk større. Ja, det er sandt, men alligevel, altså den her type bankvirksomhed, som vi står for, drives jo i mange andre lande. Det er ikke kun i Norden. Det findes i Tyskland og Holland, og også i andre verdensdele, hvor man har vældig fokus på fattigdomsbekæmpelse, hele mikrofinansbevægelsen. Yeah. Så det er noget, der er i kraftig vækst. Og samtidig er den gamle form for bankvirksomhed, som vi har set problemerne med, er jo også ikke særskilt populær. Nej, men jeg har læst en artikel af dig, hvor du siger, at hvis vi ikke ændrer det hele, ændrer systemet, så er vi inde for en anden katastrofe. Ja, men det tror jeg også. Altså, hvis ikke vi holder op med at spekulere så meget og tænke så kortsigtet, så kan vi ikke løse de udfordringer, vi står overfor, og så vil det finansielle system let kunne bryde sammen igen. Ja. Der er så mange penge i verden, så vi er nødt til at have styr på dem. Vi er nødt til at... Det er ligesom vilde heste, der løber rundt. De skal tæmmes. Men politikerne er bange for finansverdenen. Desværre kan man se tendenser til, ja. Ja. Men i virkeligheden burde politikerne jo udvise mere mod, fordi deres vælgere er jo meget interesserede i, at man reformerer finanssystemet. Ja.
Og politikerne er jo også bange for vælgerne, så egentlig burde politikerne vise meget mere mod. Jeg tror måske det hænger sammen med, at de ikke selv kan overskue det finansielle system, fordi det er blevet så kompliceret. Hvor den type bankvirksomhed, vi driver, er meget mere enkel. Ja. Altså det er meget mere simpelt. Det handler om menneskelige relationer, det handler om tillid, og en meget tydelig vej fra opsparing til lån. Altså, vi er helt transparente. Vi viser på vores hjemmeside alle de virksomheder, som har lånt penge hos os. Så den transparens gør det hele meget lettere at overskue. Men det er lidt... Det er en stor galskab i systemet, fordi først spekulerer man med teknologi, og så spekulerer man med huse, og nu spekulerer man med sukker og det hele, råvarer. Jamen, man finder jo altid noget nyt til at... Jo, og det er en meget usund kultur. Man burde faktisk... Nu kommer du ind på det med fødevarer. Man burde egentlig sige, at dem, der skal handle på fødevarebørsen, det skal kun være folk, der har fødevarer at sælge, eller som har behov for fødevarer. Alle de andre, de forstyrrer jo bare, og kan jo faktisk skabe sult, fordi priserne kommer til at stige, og så de mennesker, der kun lige akkurat har råd til at købe deres mad, de kommer til at sulte. Hvad er det mening skete der i Island? Så nu er jeg jo ikke... Nu er jeg ikke specialist i Island, men sådan det så ud fra Danmark, altså så var det jo, så skabte man jo nogle banker, udover at man skabte banker, der var meget spekulative, så var de jo alt for store for Island, fordi det handlede jo ikke kun om at finansiere ting, som foregik på Island, man lånte jo masser af penge i Europa og andre steder, og købte virksomheder op, og hvad man nu ellers gjorde. Og da det så faldt sammen, så er det jo sådan, at det er jo kun profitten, der bliver privatiseret. Så snart der er tab, så er det pludselig befolkningens ansvar. Og så lander der en kæmpe masse gæld på en ganske lille befolkning. Og det er jo meget forståeligt, at almindelige islændinge synes, at det har vi ikke noget med at gøre, det her. Nej, man føler sig meget svigtet af det hele. Ja, bestemt. Meget skuffet. Men de har doneret en del af prisen til Island og til opretning af et ansvarligt banksystem på Island. Ja, altså vi tænkte, hvad skal vi nu gøre med de her 350.000, som vi har fået? Så vi skal jo forsøge at lade dem rulle videre og skabe noget nyt. Og så besluttede vi, os 3 prismodtagere, at en tredjedel af prisen, det vil vi reservere til mennesker, det kan være på Island, som er interesseret i at vide mere og bane vejen for, at man kan få ansvarlig bankvirksomhed i de nordiske lande, hvor de ikke findes i dag. Ja. Men vi ved jo ikke, hvem de er. Altså, det er ligesom et tilbud fra os. Og så må vi se. Og det er jo selvfølgelig et lille beløb, men det skal være ligesom til at så de første frø. Ja. Og det er Merkur Andelskasse, som er din bank, og Ekobanken i Sverige, og Kulturbank i Norge. Ja, præcis. Ja. Og du tror, at man kan lave et andet system til at... Altså, vi har jo vist i praksis... Lave finans på. Vi har jo vist i praksis, at vi kan gøre det. Vi har bygget vores banker op helt fra grunden, step by step. Og det har også i andre lande har det jo blevet udviklet til en betydelig større størrelse. For eksempel den hollandske bank, Triodos, har 5 milliarder euro i balance. Så det er en holdbar forretningsmodel, og jeg er sikker på, at det kan man også få til på Island. Men det kræver først og fremmest mennesker, som vil det, og som vil vie deres tid til det. Men man kan ikke blive så fantastisk rig af lave finans på denne måde. Nej, men man bliver rig på en anden måde, fordi det er utroligt spændende at arbejde sammen med alle de entreprenører og alle de ildsjæle, som sætter spændende ting i gang, og som arbejder hårdt for at skabe deres forskellige virksomheder og kulturinstitutioner og hvad det er. Det er et utroligt spændende arbejde, så jeg bliver rig på en anden måde. Ja. Så Lars Persson, mange tak. Tak.